Så kom nu. Jeg tror, jeg var en 3 år, hvor vi var ude at bade selvfølgelig i det dejlige vand. Det dejlige lyseblå vand. Og jeg ender så med at ramme ind i en stime brandmænd, hvor jeg så bliver brændt på hele kroppen. Og specielt, ja, det er bagdelen, det går mest ud over. Ja, det var selvfølgelig ikke så sjovt, men man vender tilbage. Det gør man. Man kan vel godt sige, at jeg blev undfanget her på Sæby. Det kan man godt. Og siden der har jeg jo bare været her lige fra klapvogn til den dag i dag. Teltene, de har egentlig ikke en stor funktion. Heller ikke i dag, synes jeg. Der er plads til alle campister her. Der er ikke noget, der kan erstatte Sæby Bibelcamping. Det er der ikke. Overhovedet ikke. Man kan da godt lege vandkamp på den nye Bibelcamping, men det bliver da ikke det samme. Der er gået til det vand her. Jamen det er luften, og det er fuglen, og det er stemningen. Det er bare det hele ved Sæby. Det kan ikke... Hov! Kan du lige komme ned? Hvad skal der fyres? Alle sammen! Vi går til grunde! You showed me how it feels to feel the sky within my reach, and I always will remember all the strength you gave to me. Renovation til alle! Strøm til alle! Romantik ved vandet til alle. Plads til både teenager og børn. Telte til alle. Pissoir til alle. Skydning for alle. Og så er der badevand til alle. Velkommen til den nye Bibelcampingplads. Herovre ved lygtepælene, der skal det store telt stå. Så har vi en grillbar i midten, åben 24/7. Der er toiletter. Græsset er lidt langt, men de frivillige er allerede sat på sagen.